Det er rigtig dejligt at se jer alle sammen, og nogle af gengangene fra sidst, og det er vi bare glade for. Du starter med at sige på. Og god fyraften her i Kanonhallen. Det her det er som sagt andet foredrag i rækken. Det er foredrag, som vi har lanceret her i foråret. Og i aften så vil museumsinspektør Jesper Kurt Nielsen tage os på en rejse ned langs Snekkerfloden på Ole Olofsens sidste rejse, datidens reality-stjerne. Og det har jeg personligt glædet mig rigtig meget til, at være et flot billede. Så er det jo bare op at holde tungen lige i munden. Jesper han holder en times foredrag, og så bagefter er der et spørgsmål, og så kan vi runde aften af med en lille ekstra øl. Så rigtig god fornøjelse, og velkommen til de sidste, og velkommen til Jesper Kurt. Ja tak, jeg tager gerne ind. Ja, men også velkommen fra mig. Årsagen til, at jeg er her i dag, det er, fordi jeg har begået et værk, der hedder Ole Olofsens sidste rejse. Den udkommer om cirka en måneds tid, og jeg reklamerer ikke for den, fordi jeg vil have, at I køber den, fordi den er ret kedelig, og det ved jeg, fordi jeg selv har læst den. Men jeg vil så også sige, at hvis den bliver solgt, så er der en chance for, at jeg får lov til at skrive en til, og det er faktisk min mission her i livet. Ole Olofsen, han var en mand fra en anden tid. Han var også, hvad man vil kalde, en rigtig eventyrer. Han får nutidens eventyr, der bliver fremstillet på det hvide lærred, til at fremstå ganske blodfattige. Han var født i landsbyen Brødstrup i 1865. Han kom fra relativt ringe kår, og hans barndom gik faktisk med at passe køer, men han var en ung mand, der ville frem i verden, og han ender som officer. Og det er faktisk sådan, at mange ekspeditionsfolk brugte deres officersuddannelse som et springbræt. Det har man så begyndt at filosofere lidt over, hvorfor gjorde de det? Men det gjorde de blandt andet, fordi officersuddannelsen dengang var uddannelsen til at blive opdagelsesrejsende. De kunne kartografi, de kunne observere og de kunne tegne, og de havde faktisk det faglige niveau i orden for at tage ud. Så havde de i øvrigt også våbenkendskab, og de kunne ride, de kunne med andre ord, de havde stået i lære som eventyrer. Jeg har kaldt Ole Olofsen for datidens reality-stjerne. Tidligere kaldte jeg ham en datidens rockstjerne, men man bliver også nødt til at følge med udviklingen, og i dag er reality-stjerner altså mere kendt end rockstjerner. Og som reality-stjerne mener jeg, at han var til forskel fra mange af nutidens reality-stjerner, så var han faktisk kendt for noget. Der var faktisk substans bag den her mand. Men han var verdensberømt i Danmark. Danmark var et lille land, og dengang skulle der måske så heller ikke så meget til, før at man blev berømt. Han havde en ganske lang karriere. Udover at være officer, så kaldte han også sig selv geograf. Han havde ikke en formel uddannelse fra universitetet, men han endte dog alligevel med at blive titulær professor. Nogle kalder det også æresprofessor. Det er to titler, der ikke eksisterer, men ikke desto mindre var det hvad han opnåede. Han havde en ret lang ekspeditionskarriere. Han startede i 1896-97, der tog han til Centralasien. Der rejste han igennem datidens Tsar-Rusland. Og den rejse, den gentog han så i 1898-99. Det gjorde ham ganske berømt, ikke alene i Danmark, men også i udlandet. Der var én eneste årsag til, at den her rejse kunne gennemføres, og det var på grund af den danske forbindelse i Tsar-Rusland, og det var selvfølgelig Enke-Tsarinaen, der var født dansk, som var indfaldsvinklen til, at han kunne komme til at rejse i det her lidt betændte område. Det var jo en tid, hvor russerne jo kæmpede med englænderne om et verdensherredømme, eller i hvert fald et lokalt verdensherredømme i regionen. Også af nogen kaldet The Great Game. Han fik lov til at rejse i området, kom hjem, publicerede og holdt foredrag, ikke mindst i Det Kongelige Danske Geografiske Selskab, hvor han jo så senere bliver generalsekretær. Det bliver han fra 1903 til 1923. Det var et vigtigt selskab i datiden. Ekspeditioner og geografiske selskaber var nemlig også en del af den nationale selvforståelse. Selvfølgelig drejer ekspeditioner sig om at rejse ud og beskrive verden og komme hjem og formidle det.
men Danmark var et lille forarmet land. Og det var vi altså, og jeg kan jo, nu har jeg skrevet det lidt ned her i min dosmerseddel, fordi datoer, det er noget, jeg altid glemmer. Det er faktisk derfor, jeg læste historie, fordi så kan jeg læse mig til de her ting. Jeg kan ikke huske dem. Hvis man tager datoer som 1658, 1807, 1813, 1850, 1856, 1864, så har jeg også næsten fået datoer nok for i dag. Men så er det altså et udviklingsforløb, hvor Danmark går fra svenske krigene til flådens ran, til statsbankerot, til hvad ved jeg, og selvfølgelig det skæbnesvanger 1864. Danmark var blevet nedslidt fra at være en regional magtfaktor til at blive et land uden større indflydelse. Det betød faktisk, det banede vejen for Olufsen. Det betød faktisk, at han kunne rejse, hvor det ville være svært at rejse for andre. Og derfor kunne han blandt andet rejse i et Tsar-Rusland, der var meget forsigtige over for fremmede observatører, ikke mindst fra Danmark. Efter 1864, der havde vi jo vendt os mod England, ikke mindst handelsmæssigt, men russerne kunne godt have en reel frygt for, at en dansk officer måske også kunne rapportere til englænderne om, hvad han så. Enkesarinaen var årsagen til, at han fik lov til at rejse. Det Kongelige Danske Geografiske Selskab er også et led i den her småstats opfattelse af sig selv. Det var som om, at for at være et rigtigt land, så skulle man også have nogle institutioner, som de store lande havde. Og de store lande havde blandt andet en etnografisk samling, hvor jeg jo så også arbejder i dag. Og sådan en skulle man selvfølgelig også have i Danmark. Men man skulle også have et Kongeligt Dansk Geografisk Selskab. For det havde man i de store hovedsteder. Det havde man i England, Royal Geographical Society, som vi jo formodentlig alle sammen kender. Det var dem, der sendte de store ekspeditioner ud. Det var dem, der fandt Nilens kilder. Man havde det også i Tyskland, man havde det i Paris, i Rom. De store europæiske hovedsteder. Så sådan et måtte vi selvfølgelig også have. Og der var Ole Olufsen så generalsekretær. Til forskel fra de her store geografiske selskaber, så udsendte selskabet i sig selv ikke ekspeditioner. De havde ingen penge. De havde mødelokaler nede på strøget, Østergade nummer 1. Der havde man kontor, bibliotek, og så havde man smørbrødsudsalg. Det havde været rigtig fint. Jeg drømmer altid om den forening, når jeg går forbi nede ved Østergade 1. De eksisterer i øvrigt stadigvæk, skulle jeg hilse at sige. De holder julemøde en gang om året inde på Nationalmuseet i vores festsal. Men det var i samtiden en sammenslutning af, og dengang var det jo en sammenslutning af mænd, som havde en interesse for verden uden for Danmark, og samtidig var det også et sted, hvor man ved den interesse kunne forstærke det nationale og den nationale identitet, og sådan skal man også se ekspeditioner i datiden. Man spiste med andre ord kirsebær med de store. Senere der tager han til Saharas nordrand og til Tunesien. Det gør han i 1912 og 1914. Så tager han til det centrale Sahara i 1923, og så i 1924, der tager han til Tunesien og Marokko. Og det, der havde hans interesse, det var tuaregerne. Det her vilde folk, det var sådan, man så dem dengang, det her frihedselskende folk, der levede i Sahara, også kaldet de blå mænd, primært på grund af deres klædedragt, som var indfarvet, indigofarvet i blåt, og uden for, hvad skal man sige, den koloniale dominans og den koloniale undertrykkelse. Og Olufsen, han var også en håbløs romantiker. Han var tiltrukket af den her edle vilde, som levede ude i ørken, og som var sådan lidt lovløs og kæmpede mod franskmændene. Franskmændene, som han også elskede overalt på jorden. Han var nemlig ægte frankofil, men han beundrede de her mennesker. På mange måder var han også meget stereotyp, fordi han var faktisk, hvad man i dag vil kalde en klassisk racist, og med det mener jeg racisme ikke i et nutidigt syn, men i et datidigt syn, hvor han mente, at europæere var på et højere civilisationsstade end afrikanerne, og i øvrigt også var mere intelligente. Der var han orientalist og mente, at araberne befandt sig på et andet civilisatorisk stade end afrikanerne syd for Sahara. Derfor havde han en interesse i de her mennesker, og det var dem, han havde studeret, og det var dem, han ville studere.
Han var rigtig dygtig til at formidle, og han skabte noget misundelse. Det gjorde han måske på grund af sin forbindelse. Nu har jeg fortalt, at han jo havde kontakt til enkesarinaen, men han havde også kontakt til kronprinsen og kongen. Han havde forbindelserne i orden. Det åbnede mange døre. Men han havde også et folkeligt element. Han kunne formidle folkeligt. Der havde han et virkelig talent, og han var fuldstændig usnoppet. Så samtidig med, at han holdt forelæsninger på universitetet, og han formidlede og skrev i det Kongelige Danske Geografiske Selskabs blad, og skrev på et datidigt højt videnskabeligt niveau, så kunne han altså også skrive en bog som Ørkenens Sønner, der formidlede bredt til den danske befolkning. Og det gjorde det selvfølgelig nemmere, når man skulle skaffe midler til ekspeditioner. Så kan jeg så yderligere sige, at jeg nævner jo selvfølgelig ofte Ørkenens Sønner, og jeg oplever altså tit, at folk sidder med et lille skævt smil, og i start der tænker, hvorfor gør de det? Og nu vil jeg fortælle jer, hvorfor folk sidder med et lille skævt smil. Og det er sådan en lille, nu kører vi lige ud af tidsspor, men det er noget af det, jeg holder allermest af ved historie, det er de sjove sidespor. Men det, I tror, at I smiler af, det er selvfølgelig Ørkenens Sønner. Men det er ikke Ørkenens Sønner, I smiler af, fordi Ørkenens Sønner er selvfølgelig inspireret af Gø og Gokke, som lavede sin film om Ørkenens Sønner. Og Ørkenens Sønner og Gø og Gokke, de laver selvfølgelig grin med frimurerordenen, der hedder The Shriners, som har 350.000 medlemmer i dag. Og så har jeg også fået sådan en lille grundkursus i konspirationsteori, fordi det er selvfølgelig frimurerne, der står bag det hele. Olussen, han havde en drøm om at komme ned på Nigerfloden. Han havde været i Sahara, men han ville rejse ad en af Afrikas store floder, Nigerfloden. Og det ville han primært, fordi han ville prøve at påvise, at tuaregerne havde været langt syd for Nigerfloden. Og derfor ville han gøre en rejse af den her store flod. Med sig fik han to andre ekspeditionsmedlemmer. Først ville han gøre rejsen selv, og med sig der fik han blandt andet Oluf Asmussen Hagerup, som kom fra Botanisk Museum, og han var også botaniker. Han havde skrevet speciale om ekstrem varmepåvirkning på planter. Han skulle med, for ellers kunne han ikke skaffe penge til ekspeditionen. Det var simpelthen et krav fra Ny Carlsbergfondet, at man skulle have et bredere perspektiv på den her ekspedition. Olof Hagerup er også en ganske interessant person. Han havde som ung haft en krise i forhold til sin mor. Han havde faktisk haft et nervesammenbrud, og det gjorde, at han var blevet udstationeret, om jeg så må sige, hos sin familie på Færøerne. Og der havde han altså fået en religiøs vækkelse. Den fulgte ham resten af livet. Han taler selv om, jeg står på klippen. Det siger han blandt andet i sin dagbog, da ekspeditionen sejler forbi Gibraltar, og englænderne lyser på skibet for at se, hvem det nu er, der sejler ind i Stillehavet. Der skriver han så i sin dagbog, der lå Gibraltar, den store klippe, og jeg står også på klippen. Det fulgte ham resten af livet. Han rejste også ud på et tidspunkt til Sumatra, dengang Hollandsk Ostindien. Der arbejdede hans bror som vejingeniør for det hollandske militær. Hagerup havde haft den her religiøse vækkelse, og han blev rasende over, at hans bror havde et husholderforhold til en lokal kvinde. Det var i øvrigt forbudt af hollænderne på daværende tidspunkt, men Hagerup blev også rasende, at han rejste til en lille ø vest for Sumatra, hvor han opholdt sig, en lille ø, der hedder Nias, hvor han opholdt sig et år, hvor han foretog nogle indsamlinger og lavede botaniske indsamlinger. Så han havde faktisk erfaring med at være på ekspedition. Samtidig så havde hans far også sagt til ham, du skal ikke bare ind på universitetet, du skal også lære og omgås almindelige mennesker, og derfor har han været i gartnerlærer. Faren var selv præst, og han synes, det var en stor omvæltning at komme fra København og så ud i provinsen og være præst, hvor folk talte et andet sprog og havde en anden væremåde, og hvor sæd og skik bare var anderledes, og sådan skulle det ikke være for sønnen. Så Hagerup, han havde faktisk lært omgangen med ganske almindelige mennesker. Det var en stor fordel. Det andet medlem, der kom med, det var Mads Madsen. Han havde ikke en akademisk baggrund. Han var dyrekonservator fra Zoologisk Museum. Sådan en ville man også godt have med. Og han var uddannet barber.
Han havde også en praktisk baggrund. Så man havde altså tre mennesker. Olusen, der var officer og var vant til at ride rundt, og som svingede revolveren lystigt, hvis nogen var for frække. Så havde man altså tre personer, som faktisk havde en praktisk baggrund. Man havde også en stærk leder, og det var en meget vigtig årsag til ekspeditionens succes. Ekspeditioner, der er gået ned på grund af dårlig lederskab og interne kriser af legio. Scott, I kender selvfølgelig beretningen om Scott og Amundsen mod Sydpolen, hvor Scott går ned, ikke mindst på grund af engelsk overmod, den forkerte udrustning, oilskinsjakker og ponyer, englænder ridder, hvorimod Amundsen selvfølgelig havde grønlændere med, og de havde slæde hunde og pelsdragter og en stærk leder. Amundsen overlevede, Scott han går under. 80 km tror jeg fra den næste varte, der kunne have reddet deres liv. Sådan ville det ikke ske her. Her var der medlemmer, der var ganske usnoppet, som havde et ganske jævnt sprog, og som i nogle tilfælde, og det skal jeg selvfølgelig tale om, fordi det her er en fortælling, ikke om den her ekspedition. I er blevet narret ind til at høre en fortælling om kolonialisme. For jeg bruger den her ekspedition til at gennemgå nogle temaer. Kolonialisme er nemlig ikke altid, som vi tror. Der var et postkolonialt opgør i 60'erne og 70'erne, og det var selvfølgelig et opgør, der var nødvendigt. Men på nogle måder, så gik nuancerne også tabt. Nu er vi i en tid, hvor vi bliver nødt til at finde de her nuancer. Ikke for at forsvare kolonialisme, men for at forstå kolonialisme, for derigennem at kritisere den. Og den her ekspedition, den viser nogle nuancer, og jeg vil forsøge at fortælle jer om nogle af de her temaer, som de er vidner til. Det er det, som gør den her ekspedition interessant for mig. De rejser ned ad Nigerfloden, og det er meget interessant, der var kritik af ekspeditionen, da de kom hjem. Der var nogen, der kaldte Olusen for ikke en opdagelsesrejsende, men for en genopdagelsesrejsende. Det var nemlig ikke jomfrueligt land, de rejste igennem. Og meget af tiden kørte de i bil, og de sejlede, og altså, det var med lokale aftaler med guvernører osv. Og de kørte af veje. Så det var ikke sådan, de altid hakkede sig igennem urskoven og med machete og lianer. Det gjorde de også, men på nogen måde var det egentlig en relativ civiliseret ekspedition. Men der må man også forstå, at en ekspedition drejer sig om indsamling af viden, om at processere viden og fortolke viden. Det er en ekspedition, og derfor så kan man faktisk gennemføre en ekspedition på bagsædet af en lastbil, hvis det er det, man ønsker. Og det gjorde de jo så også. Men en stor del af rejsen foregik altså her på Antilopen. Der var også en lille følgebåd med, men det var den her pram, man sejlede ned af Nigerfloden på. Og som I kan se, har man høfligt, så har man hejst ikke alene det kongelige danske geografiske selskabs Dannebrogsflag, men også trikoloren, fordi man hovedsageligt sejlede i fransk territorium. I øvrigt gjorde det danske flag, at når de lagde til land, så var der altid, som Olufsen sagde, sådan lidt patroniserende. Han var altså lidt træt af tam-tam og jazz-jazz. Men det var fordi, at de lokale forvekslede Dannebrog med Union Jack, så de troede, han var engelsk guvernør. Så han fik en meget stor slået og venlig modtagelse, stort set hvor han kom hen. Han var selv træt af det. Nu er jeg jo unægtelig akademiker og inspektør på Nationalmuseet. Vi kan godt have sådan et lidt stødet udtryk, men det er også fair at sige, at den afdeling, hvor jeg kommer, der tager vi altså ud i verden. Og jeg vil ikke skrive en bog om Nigerfloden uden selv at rejse ned af den. Og det har jeg altså forsøgt at gøre. Det gjorde jeg for 7 år siden. Så lang tid har det taget at skrive bogen. Men det var nu egentlig meget sundt, fordi det giver også et lidt nutidigt perspektiv på den her region. Jeg ville have rejst af samme rute, som Olesen gjorde. Og det her er jo så kortet fra hans egen bog. Jeg rejste til Bamako og endte i Timbuktu. Den myteomspundne by Timbuktu og kom ikke længere. Det gjorde Olesen, det gjorde jeg ikke. Og det er jo ganske tankevækkende. Lad os prøve at se et nutidigt kort, hvordan regionen ser ud. Læg mærke til det store, tomme indre. Det er årsagen til, at jeg ikke kunne rejse videre, på trods af, at det var floden, jeg ville rejse ned af. På Olufsens tid, der var territoriet, det var, hvad skal man sige, de vilde stammer. Tuaregerne var blevet domesticeret af englænderne og den franske fremmelegion.
og man havde ganske vel hånd i hanke med de lokale. Det var til tider en ret brutal embedsudførelse, man lagde for dagen. I dag er fremmedlegionen tilbage, og det er årsagen til, at jeg ikke kunne rejse videre. Det er et ganske ejendomligt fænomen, men nogle af de kriser og nogle af de konflikter, som englænderne kæmpede med i sin tid for at dominere territoriet, er egentlig genopstået igen. Franskmændene dominerede jo den store landmasse i Sahara, og dermed også tuaregerne. Og dengang var der utallige klaner og stammer og grupperinger, som levede frit i ørkenen, men som også levede af ran og røveri og kidnapninger, og hvad ved jeg. Og der må man sige, at franskmændenes håndfaste fremfærd fik lagt et låg på det. Nu er der nogle statssammenbrud i regionen, der gør, at nogle af de samme bevægelser opstår igen. Tuaregerne og lokale stammer og klaner er på spil igen. Men til forskel fra den gang, hvor man mere var forbundet med sin stamme eller sin klan, så er det altså i dag, om jeg så må sige, blevet mere sexet at forbinde sig selv til en ideologi eller en religiøs bevægelse. Det har ikke nødvendigvis noget på sig. Det gør bare, at man måske forstærker sin egen identitet. Det betyder måske også, at man bliver mere frygtet. Og det betyder måske også, at man kan trække midler fra internationale netværk, terroristiske netværk. Og derfor er regionen blevet ustabil. Blandt andet fordi man ser stater, der er tæt på statssammenbrud. Mali er jo helt klart et af de lande, som er i en kritisk situation. Det bliver opfattet som et pro-vestligt land, men er truet. Og geostrategien er jo stort set næsten den samme, som den var der på Olus tid. Man er bange for et indfald af kaos og anarki nordfra, der kan rykke ind i Vestafrika. Ikke mindst er man bange for, at det skulle føre til, at man førte kriser ned i det meget velfungerende Ghana, for eksempel. Så det her er blevet en region, der igen har en geostrategisk betydning i vores egen tid. Og det var årsagen til, at jeg kunne rejse videre. Jeg kunne sidde i bygrænsen i Timbuktu, og tro mig, bygrænsen der, det er en bygrænse. Man går fra enden af en vej, og så ser man altså ud over det tomme indre. Det er også meget romantisk. Man sidder sådan i et lyserødt lys og ser saltkaravanerne komme ind. Ikke så mange som tidligere, men dog saltkaravaner, der er ude og mine salt ude i det store tomme indre. Men 500 meter uden for bygrænsen, så er man altså i det vilde Vesten i dag, så der rejser man ikke, og der stoppede jo også min rejse. Fremmedlegionen er tilbage. Der er også sådan en romantisk forestilling om fremmedlegionen, der jo på Olusens tid primært bestod af Europas Berme. Det er jo et underligt regiment, og når vi nu er i Tøjhusmuseet, vil jeg nu også lige dvæle lidt ved det, at fremmedlegionen er jo den her enhed i Frankrig, som primært består af udlændinge. Det er et ganske ejendomligt fænomen, men officerskorpset består af franskmænd, men ca. 50% af soldaterne består af udlændinge. Og det gjorde det også i den tid. I datiden var det et sted, hvor man kunne gemme sig, hvis man havde begået en forbrydelse eller var på flugt, om det var fra dårlig økonomi, illegitime børn eller bare sig selv i nogle tilfælde, jamen så kunne man tage ophold i fremmedlegionen. Det her er så en meget, meget, det er en meget romantisk fremstilling, og jeg plejer altid at sige, at det her det er jo så fra P.C. Wrens udødelige roman Burgess. Jeg må så bare erkende, at romanen er udødelig, fordi der er stort set aldrig nogen, der nikker genkendte til den, men i datiden var den altså ganske berømt. Og her med Gary Cooper i hovedrollen. Sådan var livet i fremmedlegionen ind, og det var nogle krasbørstige herrer, skulle jeg hilse at sige. Regimentet eksisterer stadigvæk. Her formodentlig en fra Duchemreb, normalt udstationeret på Korsika, men her i Niger-regionen og med en Fama-riffel 5,56 kaliber. Og det her viser et billede, der synes jeg meget godt viser, hvad en moderne krig egentlig er. Der er intet romantisk forbundet ved det. Og selvom legionen har udviklet sig siden Olufsens dage, så er det dog alligevel færre at sige, at et af deres officielle motto er Legio Patria Nostra. Legionen er mit fædreland. Det vil sige, når man melder sig, så melder man sig
for at dø for Frankrig eller for legionen. Og det er også fair at sige, at alle, der indgår i fremmedlegionen i dag, skifter navn. Man får ikke lov til at beholde sit navn. Man indgår i en stor anonyme masse og må kunne eftersøges af myndigheder. Det er dog fair at sige, når man går ind på deres hjemmeside, så står der, vi vil ikke have mordere. Så ved man det. I øvrigt, så står der også på deres hjemmeside, det er ret usædvanligt for en militærenhed, der står, de har et etisk kompleks, hvor der blandt andet står, at man må ikke hade sin fjende, fordi man kan ikke rationelt slå ihjel, hvis man hader sin fjende. Så ved man det. Hvad var det for nogle franskmænd, som tog ud i kolonierne? Jamen, det var en brode skare. Tidligere tog man jo næsten ud i kolonierne for at dø. Der var overlevelsesmulighederne ikke så store. Det var de på det her tidspunkt, fordi lægevidenskaben blandt andet havde fundet ud af, hvad der var, der skabte mange af de sygdomme. Ikke mindst malaria var jo en frygtet sygdom, og som tog mange liv derude. Man kaldte Vestafrika for den hvide mands grav. Jeg har selv været udstationeret i Vestafrika og selv haft malaria, og for dem af jer, der ikke har prøvet det, så vil jeg godt fortælle en ganske kort anekdote, der går ud på, for at fortælle om, hvad det er for symptomer, man bliver udsat for, at jeg har ligget i et hus på University of Ghana, i en stor villa alene, hvor leopardmænd dansede rundt om min seng. Leopardmænd er en hemmelig sekt, var en hemmelig sekt i Vestafrika, som slog ihjel ved metalklør for at give indtryk af, at det var leoparder, der havde myrdet. Og jeg vågner op om natten ved, at der er en tordenstorm, og leopardmænd danser rundt om min seng. Det eneste, der var virkelig, det var tordenstormen. Jeg kan kun anbefale jer, hvis I tager til Afrika, at tage jeres profylakse. Det er en grusom sygdom. På det her tidspunkt kunne man overleve ved at tage på Afrika, til Afrika. Mange af de franskmænd og øvrigt englænder, der tog ned i kolonierne, de gjorde det jo også for at foretage nogle sociale spring. Man kunne faktisk komme til at tjene mere. Man kunne få en position, man fik tjenestefolk. Man kunne komme fra en ganske lav position i det franske samfund, og så kunne man faktisk få et ganske respektabelt liv med ganske mange tjenestefolk og en relativt god løn. Men der var også en bagside ved medaljen, og bagsiden var jo, at man kunne også risikere at blive udstationeret ene og alene i en by, og der ville man være udstationeret i 2 år uden kontakt med nogen som helst andre europæer, og have ansvaret for ganske store lokale folk, som man ikke forstod, deres kultur var fremmedartet, og som heller ikke kunne lide en selv af meget åbenlyse årsager. Så dødeligheden var stor, ikke alene på grund af sygdomme og krig, men også ved egen hånd, og det er den her ekspedition også vidne til, at i nogle tilfælde, der var revolveren ikke langt væk, og det var den heller ikke for Olussen. Han bliver så syg, formodentlig af møbedysenteri, at han overvejer at skyde sig selv. Det tror jeg på er rigtigt. Det kunne godt have været en anekdote, som han havde gengivet i sin bog, men jeg har også en dagbog fra Hagerup, der siger, vi måtte holde ham tilbage, han ville skyde sig selv. I øvrigt må jeg sige, som historiker har man engang imellem nogle store oplevelser, og jeg kan sige, at i mit tilfælde, der var den store oplevelse, da jeg var ude på Zoologisk Museum og fik massens dagbog. Den var pakket ind i brun kaduspapir med sejlgarn rundt om, og den fik jeg så overleveret af bibliotekaren, og da jeg åbner den, så drysser der sand ud. Den var blevet pakket sammen i Vestafrika, ikke åbnet, før jeg åbnede. Det var en stor oplevelse, og jeg er godt klar over, at det gør, at man fremstår lidt nørdet. Men for at sige det, som det er, jeg har en gammel kollega, som altid karakteriserer Nationalmuseet ved at sige, at vi er et reservat for nørder, og det er sandt. Hvad var forskellen på det franske og det engelske imperium? Jamen, der var store forskelle, og det er det, jeg forsøger at nuancere, at kolonialisme ikke bare var kolonialisme, der var forskelle. Der var én ting, som englænderne var bedre til end nogen som helst andre. Og der er også en årsag til, at kortet og alle kort fra den tid ser ud, som de gør. Det var sådan, at da englænderne var det største og mest magtfulde imperium, så fik de lov til at bestemme, hvilke imperier, der skulle have hvilke farver. Og englænderne startede med at tegne deres imperium i rødt.
men da sådan rent kartografisk, så er der visse tegn, som er røde, og de forsvandt jo, når man tegnede sit kort i rødt, og derfor gjorde man det lyserødt. Og derfor så er det store, det største imperium, det store krigeriske imperium, der nogensinde har eksisteret, det er The Pink Empire. Det er altid tegnet med lyserødt, og det kan I se her. Men hvad var det så, englænderne kunne, som franskmændene ikke kunne? Prøv lige at se her. Gambia-floden. Volta-floden. Niger-floden. Det er de tre store floder i regionen. Det er motorvejene ind i Vestafrika og i Sahara. Når man sidder på dem, så kontrollerer man hele territoriet. Og tænk på, at Gambia, jamen Gambia er jo ikke et land. Det er en flod. Det er relativt små territorier. Nigeria, nuvel, ganske stort. Men i forhold til franskmændene, der sad i det store, tomme indre. Prøv at se her en gang. The French sphere of influence. Der er ingenting, der er sand. Og englænderne sad placeret på ganske få områder og kontrollerede hele territoriet. Og det var det, de kunne. Og det var det, franskmændene ikke kunne. Så var der i øvrigt også en anden forskel. Franskmændene ville nemlig gøre afrikanerne til franskmænd. Det ville englænderne ikke. De ville handle, og de ville have fred. Pax Britannica. Der er nogen, der er lidt humoristisk og sagt, at når franskmændene gik i land, så gik de i land med en rygende revolver den ene hånd, og så havde de så den franske civilkode og en bibel i den anden hånd. Englænderne derimod, de gik i land med en rygende revolver den ene hånd, og den var stor, skal jeg love for. Men i den anden hånd, der havde de en regnskabsbog. Og sådan var det. Men det var englænderne, der ikke alene ruled the waves. Det gjorde de altså også inde i territoriet. Ekspeditionen kommer jo til den mytomspundne by Timbuktu, som jo i dag er under UNESCO's beskyttelsesprogram, er til dels bevaret, som den så ud dengang. Ekspeditionen observerer noget ganske interessant, som også fortæller om en udvikling, der er sket siden. Byen regnede nemlig ned en gang om året. Når regnen kom, den kom kortvarigt, den kom voldsomt, og den kom på 14 dage. Og det er jo huse, der er bygget op af det, man ville kalde adobe. Det er soltørrede mursten, og de regner simpelthen ned. Så en gang om året, så bygger man hele byen op igen. Det er svært i dag, fordi klimaet har ændret sig. Så regnen kommer ikke, men byen bliver nedbrudt alligevel. På grund af vind og vejr og sol. Men man kan ikke lave mursten uden vand. Og vandet er der ikke. Så Timbuktu, skal I se den, skal det være nu. Den vil ikke være der evigt. Hvordan så de lokale så på gode gamle Olusen? Det var sådan set også en del af hans succes. Han var frankofil. Han talte sproget flydende. Og de kunne lide ham. Det tror jeg var ret usædvanligt i samtiden, fordi franskmænd er jo trods alt franskmænd. Det er også derfor, vi elsker dem. Jeg gør i hvert fald. Men de er unægteligt franskmænd. Og det var de også dengang. Men de kunne lide Olusen. Og det ved vi, fordi på hans Sahara-ekspedition 23-24, der rejser han jo inde i Sahara. Og der møder han den franske Citroën-ekspedition. Den er publiceret på dansk, den hedder På larvefødder gennem Sahara. Og den møder han, og de skriver i sin bog, vi har mødt Ole Olusen. Han er en stor mand. Ham beundrer de. Han var en af deres egne. Den forreste bil eksisterer i øvrigt stadigvæk. Den befinder sig på Krigsmuseet i Paris. Har det poetiske navn Den Gyldne Skarabæ, fordi den har malet en guldskarabæ på siden. Det er en af mine yndlingsbiler, der eksisterer desværre kun én. Ellers ville jeg set mig i København køre rundt i den. Olusen her står han så i al sin pragt, og det er så indledningen til, at jeg nu vil fortælle lidt om, hvad er det for temaer, som ekspeditionen dokumenterer. Ja, en af dem var påklædning. Kolonialismen måtte altid opretholde sin koloniale prestige. Og det gjorde man på alle mulige mærkelige måder. Men det gjorde man også ved at distancere sig ved de lokale. Når de spiste frisk frugt, så spiste man frugt ud af dåse. De sad alle sammen og havde vitaminmangel, fordi de ikke spiste lige så sundt som de lokale. Men man måtte ikke gøre som de lokale. Og det galt også påklædningen. Og et af de vigtigste symboler, man har, den kender I jo. Det er jo selvfølgelig den her. Tropehjelm. Det er så nærmest det ultimative symbol på kolonialisme og på imperialisme. Den blev vigtig. Den blev også vigtig indbyrdes.
Det var nemlig sådan, at når man tog ned i kolonierne, så købte man jo sin udrustning. Den købte man lokalt i Paris eller i London. Der solgte man altid den gammeldags udrustning. Og der var et sted, der var udsat for moderetning, og det var den her. Så når man kunne komme ned, så blev man altid latterliggjort og udpeget af de lokale, fordi der havde man jo den rigtige tropehjelm. Så selv inden for kolonisterne var der mange forskellige niveauer. Der var sociale stratificeringer og meget andet. Så også for de lokale blev det her et symbol på, hvem man var og hvor man var i hierarkiet. Jeg har selv taget ekspeditionstøj på i dag. Det her, det er Speke of the Nile, altså John Hanning Speke, manden, der fandt Nilens kilder. Han er lidt tidligere, han er fra Victoria-tiden. Og dengang, der gik man klædt, som jeg gør her. Tweed og en Norfolk-jakke. Tung, varm tweed, vintertweed. Skabt og konstrueret til, at man kunne overleve på de engelske godser. Men det var det, man bar i Afrika. Det gjorde man, fordi man dengang troede, at det farligste var miasmer. Giftige uddunstninger fra jorden, og det eneste, der kunne holde det ude, det var varm påklædning og aldrig drikke vand. Ej, portvin og hård spiritus, for vandet var giftigt. De undrede sig også lidt, når de gik på toilet. De kunne ikke forstå, at deres urin også var portvinsfarvet. De slog sig selv ihjel. De dehydrerede. Hanning overlevede jo at kunne beskrive Nilens kilder, men døde jo formodentlig tragisk ved egen hånd. Det er så maleriet, der hænger af i National Gallery. Påklædning. Også kom lidt ind på vores egne stereotyper i vores egen tid, fordi der er selvfølgelig en kritik af europæernes opførsel i kolonierne og vores diskurs og racisme osv. Men nogle gange så får myterne også sit eget liv. Og Hergé, der tegnede Tintin, er også blevet udsat for en form for stigmatisering. Og det, han særlig er blevet kritiseret for, det er jo Tintin i Kongo. Fordi han laver en karikatur af afrikanerne. Det er fair at sige, at han karikerede også belgere. Men det, han særlig er blevet karikeret for, det er, at han fremstiller afrikanere i en så karikeret påklædning. Det bevidner Ole Olufsen, at sådan gik afrikanerne klædt, for afrikanerne ville jo i nogle tilfælde selvfølgelig gerne gøre sig allieret med lokale kolonimagter. Og hvordan gør man det? Det gør man blandt andet ved visuelt at klæde sig ligesom dem. Og både englænder og franskmænd, lige så vel som de kunne pege hinanden ud, når man var lidt arkaisk og umoderne, så synes franskmændene og englænderne også, at afrikanerne nogle gange fortolkede europæisk påklædning på en måde, man ikke forstod. Det her, det er Charles Partridge, som var britisk embedsmand i britisk Nordnigeria fra 1901 til 15, der har fotograferet et møde. Han var højtstående embedsmand, og han har fotograferet et møde med høvding. Og læg mærke til den her, tillad mig at sige, velklædte herre, for han er jo næsten klædt som mig selv. Og han er faktisk klædt, som englænderne var, men som de var klædt for 20 år siden. Men han har selvfølgelig klædt sig sådan for både over for briterne at vise, prøv at se, jeg er allieret med jer, jeg er en af jer, men også over for sine egne og fortælle, prøv at se, hvor jeg er placeret i hierarkiet. Så lad os endelig kritisere kolonialisme og datidige diskurser, som det hedder, men lad os gøre det på et velfunderet grundlag, og når man kaster sig over Hergé, så anbefaler jeg, at man lige læser den her først, fordi det er sådan, at man på Københavns Universitet har arbejdet med Tintin ganske seriøst og også udgivet tidsskrift om det. Det kan jeg anbefale. Det er meget interessant at læse. De fotograferer også, og det er nogle fantastisk smukke fotografier, men de fotograferer selvfølgelig også for at vise noget, der er fremmedartet og eksotisk. Og selvom jeg synes, det er et fantastisk smukt portræt af en smuk kvinde, så ændrer det jo ikke ved, at hun er fotograferet for at vise det eksotiske, og i det her tilfælde er det næseringen, som gør, at hende har man kunne fremstille i København som noget, der var ganske eksotisk og fremmedartet. Så det er selvfølgelig også et tema, når man kom hjem. Et andet tema var, det siger Olufsen, de var alle sammen kannibaler. Det var de ikke. Der var kannibalisme i regionen, men det var ikke nødvendigvis, fordi de havde filede tænder. Det drejer sig om noget helt andet. Det drejer sig om det samme som med tropehjelme. Det drejer sig om mode og forbinde sig til en gruppe osv.
Han er ikke nødvendigvis kannibal, men det var selvfølgelig også en måde, man fremstillede de lokale på. Og det gjorde Olesen. Han var ganske hård i sin behandling af afrikanerne. Nogle gange kan man ikke forstå, at han ikke har et lidt mere afbalanceret syn på dem. Alle er jo forbundet med sin samtid. Og det var han også. Vi kan jo ikke beskylde ham for, at han ikke tænkte som os. Det kunne han af gode grunde ikke. Han var i en anden tid, men man kan godt undre sig over, at han ikke var noget mere sympatisk indstillet over for de lokale. For det var han ikke. Men der viser ekspeditionen så også, at kolonister og ekspeditionsfolk kunne have et forskelligt syn og være forskellige. Fordi Olesen, han taler, citat, om halenægerne. Hvorimod Hagerup, der havde haft en kristen vækkelse, når han møder kristne afrikanere, dem var der ret mange af i regionen på daværende tidspunkt, så synes han, at han er meget tæt forbundet med dem. Det er jo nærmest brødre. Nogle gange forstår han dem bedre, han føler et større fællesskab, end med nogle danskere, sekulariserede og ikke-kristne danskere. Så han ser dem, han ser et fællesskab med de her afrikanere. Og massen, som er barberen og håndværkeren, manden, der går ud på jagt og sprætter dyr op og udstopper dem osv., han siger gang på gang, det er flinke fyre. Det er folk, der er lige så kloge som os, og jeg kan lide dem, og jeg kan lide at samarbejde med dem. Og det er interessant, for læser man kilderne, det er også lidt en kolonial myte, læser man kilderne, så vil man se, at jo højere man er i det koloniale hierarki, på det her tidspunkt, fra guvernørniveau og sådan på det niveau, så er man klar over, at der er noget galt. Fordi man lever med den her teori om, at afrikanerne de skal civiliseres, og de er også lidt langsomme i optrækket, så dem må vi altså hjælpe. Og der sidder altså nogle mennesker dernede, så det, vi er helt galt på det. De her mennesker, og det er der kilder til, der siger man, de er lige så kloge som os. De kan lige så meget som os. De arbejder hårdere end os, og på et eller andet tidspunkt må de altså administrere det her selv. Godt nok siger man, så må de administrere det som franskmænd eller englændere. Men ikke desto mindre, så begynder imperialismen at blive et op indefra, som et æble med en orm. Og en af de ting, der er med til at æde derop, det er, at der kommer rigtig mange forstfolk dernede, fordi man skal jo også tjene penge dernede, så man tænker meget på plantagebedrift. Og hvad er forstfolk? Jamen, udover at forstå træer, så er det også naturvidenskabsfolk. Og det er meget ofte hos dem, at der er en tendens til, at man siger, at der er et eller andet galt med de her teorier, man har i det, man kalder metropolen, altså i imperiet hovedstederne. Og man er i hvert fald opmærksom på, at i 20'erne er der noget, der er ved at gå helt galt i Tyskland. For det stemmer ikke overens med, hvad man oplever hernede. Så på det her tidspunkt, der er kolonialisme på en eller anden måde altså også ved at implodere. Så bemærker de så også noget andet, og det er ganske interessant. Kønsrelationer mellem koloniembedsmænd og så lokale kvinder. Fordi det er egentlig meget, meget velorganiseret. Fordi det er alt, når det gælder kolonialisme. Man har en masse idéer, man har en masse strategier. Ingen af dem bliver gennemført. Alle går til, fordi man sidder i imperiehovedstederen og lægger planer. Men lokalt, der har man altså andre problemer, og derfor administrerer man altså ikke altid nødvendigvis, som man gør i hovedstederne. Og det gælder også kønsrelationer. På et tidspunkt før 1900 har franskmændene en teori om, at hvis bare de franske mænd gifter sig med de lokale kvinder og får børn, så skaber vi en superrace. Vi får det bedste fra Afrika, det bedste fra Frankrig. Den civiliserede franskmand og afrikaneren, der kan arbejde og overleve i det her miljø. Det sker ikke, fordi franskmændene tager meget ofte hjem og efterlader kvinderne og deres børn, og nedbryder den koloniale prestige. Hos englænderne er det anderledes. Der rører man ikke kvinderne, fordi holder man altså for sig selv. Det er faktisk sådan, at jeg tvivler på, en engelsk embedsmand på det her tidspunkt ville anse en portugiser for at være en hvid europæer. Så selv inden for den europæiske gruppe er der sådan en stratificering. Englænderne går i khaki, alle andre går i hvidt. Englænderne er selvfølgelig de fineste, så selv over for sine europæiske samarbejdspartner er der også lagdelinger. Og englænderne rører ikke kvinderne. Jeg har et citat fra en embedsmand, der hedder Henderson. Han er i britisk Nigeria 1910-1920, og da han første gang kommer ud og møder de lokale folk og sidder i et stammeråd, så siger de så efter det her råd, at nu kan han så udvælge sig en hvilken som helst kvinde, han har lyst til fra de lokale. Og der skriver han så, at min første tanke var parade them on Sunday. Og hans næste tanke var bloody hell I'm British. Det kunne en englænder ikke. Fordi
Nogle englænder opfattede sig selv, og det er et udtryk, man brugte, whiter than white. Men også inden for den engelske gruppe. Det blev så ekstremt, at eliten, det var faktisk dem, der var i det sydlige Egypten og i Sudan. Det havde noget med geostrategi at gøre, Suezkanalen osv. Men der var man eliten. Der var man så elitær, at man ikke krypterede sine skrivelser, eller viskede, når man talte sammen helt op til 2. verdenskrig, fordi man kommunikerede selvfølgelig på oldgræsk. Det havde man jo lært på i Cambridge og Oxford. Så også der adskilte man fra sine egne englænder. Men kønsrelationer, det blev en kampplads. Olufsen havde, på trods af sit syn på afrikanerne, så havde han også lokale kærester. Sleeping dictionaries var der nogen, der kaldte det, fordi så sov man med en kvinde, der kunne lære ens sprog. Det betød blandt andet, at Hagerup, det skabte en stor krise, fordi Hagerup havde haft den her religiøse vækkelse, og da han kommer hjem, skriver han sin dagbog. Jeg bryder med ham på grund af hans grimme sprog. Ej, det var ikke det grimme sprog, og jeg kan i øvrigt fortælle jer, at i dagbogen, der var godt nok reddet mange sider ud, og det skete løbende. Som årene gik, der blev han mildere, og synes nu alligevel, Olufsen havde været en ganske rar og dygtig ekspeditionsleder. Så han prøvede at skjule, at Olufsen, samtidig med at han så ned på afrikanerne, også havde en relation til dem. Slavefort i Ghana, og der sagde de, at englænderne de voldtog alle slaverne sådan systematisk. Det er på et meget tidligere tidspunkt. Og slaveriet er ophørt på det her tidspunkt. Og Guldkysten og slavefort, det er en helt anden historie. Der er vi tidligere end det her. Der er sket en udvikling siden. De fotograferer også mennesker, så vi ikke er et øjeblik i tvivl om, at de bliver fremstillet som mennesker. Der er mange af fotografierne, som bestemt ikke ser ned på de lokale. Det er også en nuance, man må have med. De samler også genstande ind, og derfor bliver der også en diskussion om autenticitet, for hvad er en autentisk genstand? Og faktisk er det sådan, at genstandene i dag danner basis og grundlag for både Zoologisk Museum, for Botanisk Museum og Etnografisk Samling, samlinger for regionen. Det er sådan et godt fundament. Men de skriver hele tiden om, at de samler nogle rød-hvide djævle ind, og de er altså ikke indgået i vores samlinger. Men jeg har fundet en, for der er en enkelt, der er blevet bevaret af Olufsens barnebarn. Og det var altså ikke nogen, der blev skåret til de lokale. De blev allerede i samtiden skåret som souvenirs til kolonisterne. Så der er også grænser for autenticitet. Nogen tror, at bare det har en vis alder, og nogen siger endda, at antikvitetshandlere i Frankrig og i Belgien og New York, de siger, bare det før 1. verdenskrig, så er det autentisk. Ja, alt er jo autentisk, men det er autentisk med grænser, for den er skåret til en europæer. I øvrigt lægger Olufsen også mærke til, da de rejser ind i britisk Nigeria, at der er det også helt anderledes. Der synes han altså, at afrikanerne er blevet lidt obsternasige, for det er de ikke inde i Frankrig. Der flytter afrikanerne så, når Olufsen han kommer travende frem. Men da de kommer ind i britisk Nigeria, der oplever han blandt andet, at de skal tage toget, og der er en afrikansk familie, der har plantet sig på første klasse, og de vil ikke flytte sig. Det, han ryster over, det var aldrig sket i det franske imperium. Det var meget, meget bedre i det franske imperium, synes han. Han er meget syg, som sagt, og det er ved at tage livet af ham. Det her billede, det er også lidt en stereotyp, fordi det er tidligere blevet brugt som en, om jeg så må sige, en forklaring på den koloniale undertrykkelse. Men lige præcis det her, der drejede sig altså om, at han er så syg, at han ikke kunne bevæge sig selv ned til floden. Han var altså på et tidspunkt næsten døende, og derfor måtte de bære ham 3 kilometer ned til floden, for at de kunne komme videre med antilopen. De gjorde også vidne til noget andet, og det er også klassisk med ekspeditionsberetninger. Det er Hagerup. Han fortæller altså nogle drabelige historier. Han fortæller blandt andet, at på et tidspunkt, så er der altså en kobraslange inde i teltet. Og han kan simpelthen ikke bevæge sig af frygt for den her kobraslange, og den rejser sig op og er klar til hug, så han må banke på teltvæggen og morse et SOS. Det har man jo læst før, ikke? Det er sjovt nok, det står ikke i hans dagbog. Det står ikke i nogen af de andres dagbøger. Men det står et interview i 50'erne, som han har givet til en avis. Sådan er det nogle gange med ekspeditioner. Efterhånden som ekspeditionslederen dør, eller man kommer på afstand, så vokser de her historier. Der er også en anden historie, der voksede. De kommer til en by i britisk Nigeria, hvor det er meget farligt, fordi gorillaerne kommer ned, helt ned til byens huse om aftenen, og de gør som hunde, og de er farlige. Når man læser dagbøgerne, så er det helt tydeligt, at Mads Madsen skriver, der har været gorillaer her engang, men det er altså flere år siden. Nu er de uddøde.
Men ikke desto mindre så postulerer Hagerup, at han har hørt dem gø. Det havde han ikke. Han havde hørt en høre dem gø. Og derfor skal man også være kritisk, når man læser, beretninger fra ekspeditionsdeltagere. Historierne kan altså godt vokse. Det kender man jo selv, når man har været ude at rejse. Ikke? Så smører man jo lidt tyk på, og det gjorde de jo altså også. Den her gorillamyte er jo en helt klassisk europæisk myte, som spiller på så mange forskellige ting. Og det er det, der gør gorillaen så interessant i afrikansk sammenhæng, for den gorilla drukker meget, meget ofte op. Og det gør den, fordi den også bliver et symbol på forholdet mellem afrikanere og hvide kvinder. Det er nemlig meget, meget farligere end bare en abe. Det er nemlig en menneskeabe, og den er på fruerov. Og derfor er gorillaen altså, når det gælder ekspeditionsberetninger, den gorilla, den dukker altså op igen og igen. Da de kommer hjem, så skriver Ole Olesen jo så igen en populær beretning. Her er det ekspeditionskok med imponerende art-tatoveringer. Desværre et fænomen, der er vigende i Vestafrika i dag. Ghana er det blandt andet blevet forbudt, men man ser det dog en gang imellem. Men som sagt er det blevet ulovligt. Da han kom hjem, så skulle han jo også tjene penge på sine ekspeditioner for at foretage nye ekspeditioner. Og det her er fra hans ekspedition i 24. Da han kom hjem, så laver han en stor udstilling i Industriens Hus, hvor der er tombola. Man kunne simpelthen vinde 300 af de indsamlede genstande. Og så udklæder han så københavnerfruer som haremsdamer. Det var meget populært. Og det gjorde han så også på den sidste ekspedition her, hvor Nigeren vandrer. Førte også til meget kritik. At man synes man populariserede emnet, og det blev lidt til et cirkus, og der var meget kritik af ham i samtiden. Han blev latterliggjort af nogen. Der var også brødnid forbundet med det. Det var der. Men det var et trækplast, og det gjorde ham berømt i samtiden. Og han var også en af dem, der formidlede det fremme. Vi skal ikke tro, at i 1920 der sad man i det mørke, formørkede Danmark, og ikke vidste noget om verden udenfor. Det gjorde man bestemt, fordi der var folk, der rejste ud på bananbåde som søfolk, der var kolonister, der var flodskibere på Kongofloden. På Kongofloden var der 300 norske og danske flodskibere. Der var danskere overalt i verden. Og som I husker, jeg fortalte, på grund af, at Danmark var blevet det her ret lille, fattige, ligegyldige land, i hvert fald i en udenrigspolitisk sammenhæng, så betød det også, at der kunne være danskere alle vegne. Altså, ja, Olufsen, han kunne rejse i Centralasien, men der kunne også være danske koloniembedsmænd i Kongo. Der kunne være danske koloniembedsmænd i franske Indokina osv. osv. Vi udgjorde jo ikke nogen fare. Danskere havde som regel ikke andre dagsordner end at tjene penge. En engelsk officer i Belgisk Kongo, det kunne godt være, at han havde en anden dagsorden. Derfor er der for eksempel også utrolig mange danskere i Siam, det nuværende Thailand, der var relativt uafhængig af det koloniale system. Det var nok inde under britisk indflydelsesfære, men det var dog ikke en koloni. Der er admiralen for den siamesiske flåde omkring år 1900, det er Richelieu. Han har fået opkaldt en vej efter sig ude i Hellerup, og han var admiral for 5 plimsoller, men ikke desto mindre, det var en dansker. Generalen for hæren i Belgisk Kongo omkring 1912-13, det var general Olsen. Der var danskere alle vegne. Så tro ikke, at man i samtiden ikke vidste noget om verden uden for Danmark. For de her mennesker kom hjem og fortalte og holdt foredrag og skrev bøger, så man var ganske velinformeret. Og jeg må så også sige, til forskel fra i dag, har jeg bemærket mig, at rejseberetninger jo meget ofte handler om, jeg besteg Mount Everest, og jeg led. Så var beretningerne meget ofte dengang, selvom de var stereotypiserende, og de nogle gange så ned på afrikaner, så handlede det dog om de steder, man rejste ud. Og derfor var Olufsen en reality-stjerne, men han var det på en anden måde. Det handlede ikke om ham. Det handlede om det sted, han rejste hen. De mødes efter de var kommet hjem. Olufsen han rekonvalescerer, og han overvejer en ny ekspedition for at tage afsted på Nigerfloden, for at færdiggøre sit arbejde. Og man må altså meddele i 1939 på et møde i det Kongelige Danske Geografiske Selskab, at Olufsen er taget afsted på sin sidste store flodrejse. Desværre er det en rejse ned ad floden Styg, for Afrika tog ham. Han døde af sin sygdomme på Nigerfloden, og derfor så blev den her ekspedition Olufsens sidste rejse. Jeg vil sige, at når man læser om Olufsen og hans syn på afrikaner, så kan man være meget kritisk, og det er jeg også i min bog.
For det er jo det, vi gør. Vi skal jo altid kigge tilbage på vores fortid, og så skal vi genbehandle den. Ligeså vel som I hører diskussionen i øjeblikket om vores slavefortid på Guldkysten. Det er jo en diskussion, der aldrig stopper. Hver tid skal genoptage historien og genfortælle den og nyfortolke den. Men selvom jeg peger fingre af Olufsen, så bliver jeg også nødt til her til slut at citere en gammel og meget velestimeret museumsinspektør på Nationalmuseet, der sagde, husk nu, når du peger fingre af de her mennesker, at de begik fejlene, så du ikke behøver at tage dem. Og det er jo rigtigt, at Olufsens ekspedition med alle hans svagheder og hans forkerte diskurser og forkerte videnskab, så var han dog en person, der førte til en forøget viden om det her, den her region. Så derfor skal vi, også når vi er kritiske, se på os selv med et kritisk blik. Hagerup og Olufsen levede mange år. Det var i slutningen af 60'erne, begyndelsen af 70'erne. Men de flyttede til Kongens Lyngby. Der købte de villaer lige ved siden af hinanden. Og familien, et familiemedlem har fortalt mig, at det var den mareridt, for de stod hver eneste aften og hang over hækken, uanset om det snede eller regnede. Og der stod de og talte til deres død om Olufsens sidste rejse. Tak. Så kan jeg forstå, at der er spørgsmål. Altså, hvis der er nogen. Jeg vil gerne spørge. Ja. Kan du ikke sige lidt mere om finansieringen? Du nævner selv i Carlsbergfonden, ja. Du nævner Olufsen selv sammen med penge ind. Men det må have kostet. Ja. Der var mange ting, der var billigere dengang, men det var ikke billigt at tage på ekspeditionen.